velkommen til Go Gaming. Det er vores allerførste video. Det her det er sådan bare en intro video, som vi lige kører igennem de ting vi har planlagt og hvem vi er og sådan noget. Sådan set til at starte med, det er bare hvem vi er. Det er mig, jeg er Christian, og det er Andreas. Og så er der to andre, de er bare ikke med i videoen lige nu. Det er Oliver og Henrik. Så vi er 4 personer lige nu, som der også går i gymnasiet og så videre. Så ja, det siger Andreas noget mere om. Vi har tænkt os at lave reviews på forskellige gaming-relaterede ting i det hele taget. Og hardware. Ja, og hardware. Og så også tips på de præcis samme ting i det hele taget, hvis jeg har brug for hjælp og sådan noget. Belysningen den er sådan lidt dårlig, fordi at der er udenfor, der kommer lys ind her, og så vi kan ikke rigtig finde et meget bedre sted at være. Og vi har heller ikke nogen specielt gode lamper endnu, men det får vi hen ad vejen. Den allerførste video, Den allerførste video, som vi kommer til at lave, det er med en Nvidia Shield tablet. Den har Andreas en fin kasse til. Yes. Lige der, den. Tablet. Den kommer vi så til at snakke lidt om i den anden video, som så er det første review vi laver. Og så kommer der også mange andre ting, som vi også har planlagt. Og så kan Andreas snakke videre. Ja, vores tidsplan bliver nok i 1-2 videoer til ugen, da vi igen ikke har så meget tid, for vi alle sammen går i gymnasiet, undtagen Oliver. Han går på tech. Ja, sådan noget tech-skole. Så han går også i skole, og han har også noget, han skal lave udover det her. Vi har nogle sociale medier, hjemmeside, alt som står nede i description. Vi har planlagt kun at lave danske videoer her til at starte med, men senere hen vil vi også lave engelske, og forhåbentlig også en gaming-kanal, hvor vi så vil komme med vores meninger om de forskellige spil, der nu kommer ud, og altså, hvad vi synes om vi synes, I skal købe dem. På vores engelske kanal vil vi bare lave reviews og tips på engelsk i stedet for kun dansk, så ja. Ja, det er det samme, som vi laver her på den her danske kanal til at starte med. Præcis. Men altså, det her var så vores intro video, og så den første review, det kommer snarest muligt, så vi kan lige nå at få den op, sådan set. Vi skal lige have planlagt det hele, og så kører det, og så får I den. Men det her var sådan set vores første video. Håber I kunne lide den. Vi ses!